Dag. Jeg er biologen Bjarne. Vi er udsendt af Zulu til en meget vigtig og farlig ekspedition. Vi skal finde, opspore den lede ugle. Ja, tak. Det er jo så rigtigt, hvad min kære kollega siger, at vi er udsendt på den her farlige ekspedition efter den lede ugle. Og det er virkelig synd for skovbundsdyrene, fordi at det dækker for deres levevilkår og muligheder frem i livet. Ja, de får det helvede til. Nu vil vi selvfølgelig rense skovbunden for disse efterladenskaber og prøve at rense og forbedre dyrenes liv Og vilkår. Under vores opsporen af ledeuglen er vi nu nået ud til yderkanten af ledeuglens tilholdssted. Den kan ikke lide at opholde sig herude, da den er fjender med rådyrene, som vi ser her i baggrunden. Ja, nu er jeg så indtaget Bio-Bjarnes plads. Det er det, jeg kalder ham. Det er sådan en lille sjov ting, vi har mellem hinanden. Bjarne, han har bevæget sig ind i skoven for at søge efter den lede ugle. Ja, min assistent har jeg nu sendt afsted ud at søge efter lede uglen. Det er en hård mission. Det er hårdt. Jeg fandt den er fjer. Du fandt. Han har fundet fjeren. Nu vil jeg vise jer denne fjer. Den er fra ledeuglen. Det er en... Ja, klokken er nu 4 om eftermiddagen. Vores redningshold kom heldigvis sent i går aftes, med de forsyninger, jeg havde bestilt. Min assistent og mig var oppe det meste af natten. Jeg vil nu prøve at kigge under denne træstamme, om der skulle være spor af noget andet føde, som ledeuglen for eksempel spiser. Vi har bark her. Det bruger ledeuglen hovedsageligt til at lave rede med, som du kan se her. Det er godt for ungerne. De kan lægge deres afføring på dette grønne mos, og det vil absorbere det, ligesom Pampers. Det ville ikke være underligt, hvis der ikke var nogen dyr. Det har vi her. Her har vi en snegl, en såkaldt chafi. Det kalder man den på grund af dens trælse form. Viggo, for fanden! Viggo! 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 Det er hårdt. Vi skulle aldrig være taget afsted efter denne ledeugle, med så lidt information, som vi havde. For helvede! Så kom dog! Lorteugle!